Ja, så står vi her foran nedgangen til Dybelsborg station. Og ja, det er en god dag. Ja, det vejret er lidt trist, men jeg er helt sikker på, at ovenover skyerne, der skinner solen. Så Christian, tillykke med fødselsdagen. Som sagt, beklager, at jeg ikke er i nærheden til at fejre dig. Jeg flyver selvfølgelig sydpå lige om lidt, men jeg rammer lidt til højre for Zürich. Men jeg er sikker på, at du finder andre måder at festligholde dagen på. Og ja, så er der vel ikke andet at sige, end at have en rigtig god dag. Jeg glæder mig til, vi ses, og jeg håber, at du har det godt i dine omgivelser. Tada!